Der er topkamp i den italienske serie, når Napoli har besøg af Inter. Og vi skal lige huske at sige, at vi optager det her lige inden Napoli spiller Europa League-kamp mod Klub Brygge. Men altså topkamp hjemme i serie, det er vel ugens vigtigste kamp for dem. Hvordan går det så den kamp? Napoli er fantastiske frem af banen og en rigtig god stime, men de indkasserer faktisk heller ingen mål i sidste fem, har de holdt nullet. Inter, det er verdensmester i at lukke kampe ned. De har, alle de sejre, de har fået denne sæson, så kun én gang, og det var sidste gang, har de vundet med mere end ét mål. Så det bliver nok ikke vanvittigt mange mål, men jeg tror stadig på en Napoli-sejr. Ja, alt taler for Napoli, men jeg har altså lad mig friste af det der italiensk topkamp, og så et kryds, der giver en rigtig god tilbagebetaling. Det synes jeg altså, når et mod to mødes i ligaen, så, som du siger, en låst affære, det kan meget vel ende udgøren, så kryds for mig. Ja, du tog ordene nærmest ud af munden på mig. Det er en topkamp. Det er statistikken. Tre ud af de seneste fem opgør er endt uafgjort. Det er i Italien. Og værdien 3,85 på et kryds, den er købt også herfra. Sådan. En tæt kamp. Mikkel tror mest på Napoli. Vi tror, det ender, som det starter med et uafgjort resultat. Topkamp er for de serien Napoli mod Inter.